Bellissimo. Bambina da lì. Tutta la famiglia di papà. Bello lo stesso, no? Vai, via. Jeg finché la neve è vera. Nej, ja. Jeg vil også gøre løberne opmærksom på, at man skal passe særlig meget på her i start. Og minutter endnu til at få fundet sin plads i den endeløse kø af. Give mikrofonen videre til Middelfart Cykelsmand, som vil forstå selve startproceduren, men som også lige vil give løberne, julemændene, julekonerne, nissepiger, nissedrenge et par år på vej. Jamen, ho, ho, ho! Må vi lige høre, at julemændene er i rigtig op på mærkerne. Jeg tæller til 3, og så får vi et fint ho, ho, ho. Det skal være, så den gamle julemand kan høre det op på Grønland. Er I klar? 1, 2, 3! Ja, det tror jeg godt, man kunne høre det oppe. Jeg vil gerne som Middelfarts julemand ønske jer en rigtig god fornøjelse, en rigtig god tur ud på de trafikerede landeveje. Jeg vil gerne sige til jer, pas nu godt på jer selv. Familien venter jer jo derhjemme. I skulle gerne komme helt skinnet tilbage. Lad være overanstrengt jer, så nogen falder om. Det vil håbe, I får en rigtig god og fornøjelig tur. Jeg starter nu løbet ved, at vi tæller fra 13 og op til 24. Og når vi når 24, så fløjter jeg, og så må I løbe. Hvis der er nogen, der 20 starter, kan I risikere Rudolfs sparker jer undervejs. Jeg er klar. Er I klar? Så begynder vi at tælle. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. God tur! Rigtig god tur alle sammen. Pas godt på jer selv undervejs. Bare skub. Til julemanden. Samtlige 4 julemænd, som bliver en drenge ud på de 5 kilometer rundt om Marskade. 2,5 kilometer, så vi får masser af rundt her. Og de efter en omgang passerer målområdet, og vi giver så på sin runde. Så kan vi alle sammen få lov til at hilse på dem. Og give min hånd med vejen. Jeg er jo blevet tvivl på, at meget nemt kan blive leveret julegaver ud til fra udlandet med 450 hjælpere. Questi quando arriva a Pasqua.